Der var engang 2 rigtig gode venner. Den ene hed Fantastic, og den anden Herkort. Men det hele var ikke så godt, som det måske så ud til. En dag sagde Fantastic til Herkort: "Du er ikke dum!" Det kunne Herkort ikke lide. Han løb og løb og løb. Han kunne simpelthen ikke holde tårerne inde. Han videre og videre. Løb han så hurtigt, at han kom til sådan en væg. Det gør rigtig ondt. Han græd. Det gør ondt. Men han tændte ikke bare. Så gik Fantastic hjem. Da de var kommet hjem, ventede hans mor og far. Hans far, den gamle toiletrulle, og hans mor, ja, den lille sæbe. Faren spurgte: "Hvordan var det, der er så meget til mig?" Han sagde, "Ja, det var godt. Men Kort blev en lille smule uvenner. Han sagde, jeg var dum, og så løb jeg ind i en væg, og så sagde han, det var ikke sjovt." Så spurgte jeg mor: "Og det slet ikke haft noget med at gøre, hva'? Var det bare ham, der gjorde alle tingene, eller hvad?" "Gør du hvad? Han må ikke sådan stå mod mig." "Nå, jeg er sulten. Skal du snart have mad?" Det smager godt." "Ja, det kender jeg meget godt. Jeg elsker papirskruller." "Ja, jeg gør så." "Nå. Ding, ding. Ding, ding. Jeg tror heller, jeg åbner." "Hej, Kort. Kom indenfor." "Nej, jeg kom bare for at sige undskyld. Han handlede ikke helt rigtigt. Men jeg synes heller ikke, det er fair, at du kalder mig dum. Og ikke sjov. Og bare griner, når jeg kommer til at løbe ind i væggen. Du var helt ring på mig. Du slet ikke bare sparke mig." Nej, har jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke rigtig lide dig." Det gør jeg er sur. Meget sur. Hvad sker der her? I må hellere stoppe. Hold op. Du kommer med mig ud. Hvad med Tastic? Kan du hente kigge rent mig? Nej, vi tager snart med ham senere. Se. Hvad var det for noget? Hvad er det for noget? Okay, jeg var ikke helt ren på den. Var du ikke ren? Det var det, vi har sagt med hende. Ja, det er mig, som kaldte ham dum og sagde, der var han, der løb ind i væggen. Jeg går lige hen og siger undskyld til ham. Senere hjemme hos Herkort. "Det må du altså undskylde. Jeg ved godt, det er min skyld det hele." "Undskyld accepteret. Er vi gode venner igen?" "Jeg kan. Bedste venner. For altid. Whee!